Så du har ikke andet i hovedet end sex hele tiden? Fuldstændig proppet med sextanker. Nu har rørt det på sidst. Hvorfor skal du også øve til det her svansdans hver aften? Kom her, alle mine engler. Hun kører rundt og danser på høje hæle sammen med Malte, og I sidder her og ligner på førstepensionister fra Bulgarien. Vi lever et tomt og fiseløst liv. Lad os blive skilt. At vi jo ligesom nået til endestationen, og så er det. Og står der idiot her? Det var da pussy. Inger skal også skilles i dag. På jeres værdier her. Det er ja, og så er der regninger. 2,5 til hver. 1000? Det er millioner. Kan man ikke give halvdelen af det, man skal dele? Ja, nu må vi hyre en lejemord. Du må hyre en russisk lejemord. Jeg var fuld. Jamen, det var jeg også. Men jeg hyrede sgu da ikke en russisk lejemord. Ah! Hold da op. Wives not make them happy anymore. I kill them. De kan høre en morder. Det er ligestilling. How slowly would you like it to happen?